Så er vi i gang igen med næste episode af Zombie Driver Blood Race. Eller, ja. Og jeg kører med en limousine og en anden taxi. Dø, fake it! Man, din fucking busruf. Dø, man, din fucking boller. Dø, man. Dø. Yes, it's awesome. I kill it! Oh my god. Jeg skal bare... Nej! Hvorfor ramte du mig, din faggot? Du skal sgu ikke ramme mig. Det der klamme statsmand. Nej, du skal ikke prøve at plukke mig. Lad være! Lad være med at prøve at plukke mig. Så dør jeg. Det er ikke så godt. Og så kan de ikke se YouTube-videoer, det der. Nej! Nej! Nej, man. Yes, restore. Fuck, awesome. Oh, fuck. Yeah, yes. Give it a lick. Yeah! Dø, man. Dø, limousine. Dø, man. Dø, man. Fucking dø. Der skal jeg have den der. Sådan. Tak. Kom, man. Det skal jeg lige have den der. Buff. Sådan der. Det er jo very nice det her. Jeg er på 3. pladsen. Det går bedre end sidst. Blood Race, det er fandme awesome. Hahaha, snydt. Men din fuck. Yes, rocket. Oh my, nej, altså. Fuck noget lort. Jeg tror vi tager et race mere. Ja, vi gør. Vi tager et race mere. Jeg har unlocked the full game. Ja, det er flot. Så det next. Hvad skal vi nu opgradere? Machine guns. Der skal bruge nogle flere penge. Yeah. Den er god. Sådan. Drive. Skal I endnu mere røv. Den er gang, mand. Yeah, treatment unlocked. I know. Så kører vi! Dø! Dø, mand! Din fucking busse! Dø! No! Yes, I got it! I got it! I got it! Oh, yes! Oh, yes! That's very awesome. I'm on the first place. It's awesome. It's awesomeness. It's very awesome. No. I'm driving over here, man. Oh, yeah, checkpoint. Okay, jeg skal bare klare 2 runder mere, så vinder jeg, mand. Så fucking vågner jeg. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Nu har jeg bare totalt mange. Fuck, jeg mange. Lap time. Det er skide smart, man behøver ikke engang at følge banen, man kan bare lige køre her. Yes, checkpoint. Oh, yes. Nej, du skal ikke prøve at plukke. Du skal ikke plukke mig. Du skal edderpært med ikke plukke mig. Det kan jeg fanden fuck med godt sige dig. Du skal ikke skyde mig. Yes! Gold medal. Yes. Første fucking gang jeg får en gold medal, mand. Yes! Nu kan jeg opgradere mit bil. Fucking meget. Oh yes, 22.000. Så skal jeg lige opgradere mit den her. Sådan. Og så er der 2.000 spættekæld på det skid. Oh yes, check sports car. Oh my god, Letvan, den er fucking god. Okay, ja, så tager vi næste. Det kan godt være, det bliver en lidt lang episode her, men altså. Ja, så jeg elsker Zombie Driver. Dø, mand! Nej! Nu owner de mig jo, fordi jeg gør det der, mand. Så må jeg da bare plukke dem. Dø, fed faggot. Oh yes, I'm on the first place.
Nej, du skal ikke sætte ild i mig, mand. Din tager du enormus. Mand. Nej! Fuck! Vi har sprunget i luften. Yes! Så vi sprunger igen. Oh my god, jeg glemmer altid, at jeg kan respawner. Boom! Fikset. Nå, jeg er stadig på. Jeg er på 4. pladsen. Ført med lort. Yes. Nu skal de edderpærke med unges. Dø. Aha, på andenpladsen. Jeg elsker bare Zombie Driver. Det er mega nice. Det er very nice game. Nej, det skal du ikke gøre det der, mand. Jeg fucking volder dig. Op i din øf. Jeg bliver on, mand. Okay, jeg skal bare holde ind til runde, så vinder jeg. Nej, du skal ikke fucking skyde mig. Fuck dig, din bøsserød. Kør! For helvede. Jeg vil ikke komme på sidste pladsen. Det magter jeg brik. Nej, Silver. Øv! Nå, men jeg tror sgu, vi stopper her. Ikke YouTube. Der er ikke nogen, der hedder YouTube. Kun det der hjemmeside. Eller, ja, jeg tror, vi stopper her. Yes, for helvede.